trappe. Jeg ved det, mand. Vi laver et dressurprogram, ikke? Og så skal Fate ride det, og så Dream, hun skal rende løs bagefter. Du skal lave noget, Mulle. Du får ikke gå for ikke at lave noget, jo. Kap, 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 kap. Det er en skide smart måde at ride 2 heste på en gang på. Egentlig. Ja, Dream. Kap, kap, kap. Kap, kap, kap. Dygtig pige. Kap, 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 kap. Du går altså alt for langsomt med Fate. Hun kan slet ikke følge med. Hun haler dig ind hele tiden, jo. Jeg gør. Prøv at lave nogle 8-taller. Se om hun regner med på den. I trav, sgu da. Jo da, sgu da ikke sådan nogle små 8-taller på hele banen i en abe. Altså sådan hen over midten, og så siger... Hvad laver du? Nej, du gør ikke. Du laver små 8-taller. Ja, jeg sagde store 8-tal. Kom igen. Og så hen over midten, og så over på den højre. Er du sikker? Du lavede lige små 8-taller nemlig. Kraftedeme, hun gør det, mand. Fortsæt. Prøv lige at lave det 8-tal, det er færdigt, mand. Så finder jeg lige på noget imens. Ja, okay, det skal til jo. Fordi man kan jo ikke gøre det, uden man går velfærd. Okay, så prøv at ride op til den store halmball, der er deroppe op ad langsiden, og så lave en volte tilbage, så hun går med på den. Volte tilbage. Var det godt, mand. Hun synes bare, det er sjovt. Okay, over på den anden lang side, laver du en volte tilbage igen samme sted. Kap, kap. Og så hernede, der laver du en stor cirkelvolt. Så laver du en stor cirkelvolt hernede. Kap, kap. Og så var hun væk. Der var en hest, der kaldte. Og dog ikke helt. Var det godt, mand. Så lav en øgning af langsiden, og så lav en cirkelvolt op i den anden ende. Og ø. Kap, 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 kap. Det var. Nej, hvor går de fint der. Og så skråt igennem. Dream, kap, kap. Dream, fokus.
Nej, det var den forkerte vej, tøsen. Fedt tager det ikke så slemt, vel fedt. Dream, fokus. Mulle. Hvor blev de af? Så opdagede hun fedt, hvad det gør. De gik deres vej, var Dream, det var ikke godt. Prøv at følge efter hende. Det kunne være sjovt at se, hvad hun har tænkt sig at gøre egentlig. Dream. Kap. Prøv lige at få hende ud af det hjørne der. Gå højere om hende. Med fade. Højre om hende, det er venstre. Nå ja, det kunne du gøre. Du kan ikke komme igennem der. Seriøst? Kunne hun der? Fuck, hvor godt. Det troede jeg sgu, hun kunne. Genialt. Dream er altså ikke færdig nu. Hun er stadigvæk trav på programmet. Hvor er det godt. Så nu er der gået 6 minutter.